Hos CPIE Services er vi specialister i at etablere og administrere selskaber i England og internationalt. Her kan du få et hurtigt indblik i, hvilke services vi tilbyder din virksomhed. Vi opererer ud fra England. Det betyder, at vi er til stede i landet og kan hjælpe dig lokalt. Vi har tæt dialog med myndigheder, og vi holder os løbende opdateret om lovgivning, regler og ændringer, som har betydning for din virksomhed. Udover etablering af selskab og bankkonto tilbyder vi en række kontorservices. 1. Administration af dit selskab. Vi leverer den nødvendige dokumentation til offentlige myndigheder. 2. Registrering af moms. Vi hjælper dig med at momsregistrere dit selskab. 3. Postservice hver uge. Vi håndterer hurtigt og nemt post fra britiske myndigheder. 4. Telefonservice. Vi sikrer telefonservice for din virksomhed i England. Vi tager imod besked eller omstiller telefonen til dig. CPIE Services tilbyder desuden en løsning af følgende opgaver: revision og bogholderi, juridisk assistance, håndtering af varer, forsikringer med mere. Vi hjælper dig hele vejen. Vi står klar til at tage imod dig. Book et møde i dag, så drøfter vi din situation og muligheder.